Ja, så er vi der samlet for, at vi skal holde et nyt møde. Men inden vi ligesom går i gang med det, vi har på programmet, så har vi fået stillet nogle spørgsmål, som vi lige vil starte med at besvare. Og der var noget omkring gruppedannelse, for eksempel, ikke? Hvilke nogle problemstillinger eller emner kan man tage op inden for de forskellige grupper? Ja, det kan gruppen jo som sådan selv bestemme, ja. Ikke? Men vi vil i vores møde i dag, der vil vi tale om de ting. Altså hvad er det for nogle, eller vi vil komme med eksempler på, hvilke nogle problemstillinger vi ser. Ikke? Jo. Men det er op til gruppen at drøfte med hinanden, hvilke nogle problemstillinger de ser, og hvilke nogle de ligesom vil tage fat på. Ikke? Jo. Ja. Så kan vi komme med noget inspiration. Ja. Noget andet, det var, hvordan skal grupperne udvikle sig, hvis man så har en gruppe, og man har mødtes, ligesom vi har, 3 mennesker, hvordan skal det så ekspandere sig videre sådan frem, hvor stort skal det grupperne blive? Ja, der har vi jo tidligere angivet, at vi skal helst ikke komme ud over de 7, fordi det vigtige er, at man når hele vejen rundt omkring et bord, at alle kan blive hørt, og det kan blive vanskeligt, hvis man bliver meget mere, tænker vi, ikke? Jo. Ja. Der har vi også et vidensgrundlag. Vi har prøvet jeg har prøvet også. Jeg arbejder også i en stor gruppe, og tingene tager også længere tid at udvikle. Resultaterne tager længere tid at komme frem til, jo flere man er. Ikke? Ja. Men på den anden side er det også berigende, at man er mere end 1 eller 2 eller 3, ikke? For alsidighedens skyld. Ikke? Ja. Mm. Og noget andet er, kan man være medlem af mere end en gruppe? Ja, det kan man da godt. Ja. Alt hvad man magter, ikke? Jeg er medlem af 2 grupper, og jeg har da også tænkt mig at skal starte en 3. på et tidspunkt. Men det kommer an på, hvad man har tid til, ikke? Fordi det er også vigtigt, som du har talt om, at man forpligter sig i forhold til sin gruppe. Ja, hvis gruppens formål er at opnå resultater. Ja. Hvis der skal være mere end den sociale side. Ikke? Ja. Så, okay. Jeps. Hvad er der mere? Ja, så forskellige, inspiration til forskellige omdrejningspunkter i grupperne. Der var sådan 4, som jeg har opridset, som man kunne bruge. Ja. Men det er min inspiration. Ja, du kan nævne dem. Kan du ikke nævne dem? Sådan? Jo, den ene, det er, at man kan lave, der er en gruppe, og så kan man tage en samfundskritisk problemstilling op, og det kan være 5G eller COVID-19. Og så kan man relatere, mange af de her problemstillinger, de hænger forholdsvis meget sammen. Så man kan godt lave en rød tråd med de forskellige problemstillinger. Ja. For eksempel 5G og lige præcis 5G og COVID-19, der er der nogle relationer, de relaterer sig faktisk til hinanden på nogle punkter. Og så noget andet, man kan lave en gruppe med, det er at arbejde med sig selv på et, man kan kalde det spirituelt plan, og så udvide ens forståelse af universet og den rolle, man ligesom har i universet. En tredje ting, det kunne være, at man laver en gruppe, og så er man der for hinanden, hvis, og det siger jeg ikke ud af frygt, men hvis der kommer forskellige tiltag, der kan eskalere og fluktueringer i fremtiden, så kunne det være enormt fedt, vil jeg også selv sige, at have en gruppe, som vi har, hvor hvis der lige pludselig bliver blæst frygt ud gennem tv'et og sociale medier, hele verden går i stykker, finansiel kollaps, et eller andet, så kunne det være alle siders at prøve at så har man sin gruppe, hvor man kan hjælpe hinanden. Ikke? Plus hvis man kunne opbygge et netværk, fordi det er jo det, vi risikerer, hvis der kommer nogle forværringer. Vi risikerer jo faktisk, at det digitale samfund lukker ned, og så er vi bare fuldstændig på herren, Og der er lovgivning fra Irland, der peger på hate speech, og det har de også sagt med World Economic Forum, at de vil det siger de, så kan man vælge at tro på det eller ej, men de prøver at optrappe hate speech, altså misinformation. Så der er noget i det, du siger. Så de kommer til at lukke låse mere og mere ned, det tror jeg bestemt. Alt er jo digitaliseret efterhånden, al kommunikation i verden, og det vil sige, det er så nemt at kontrollere det. Så det er også en måde at prøve at komme ud af den her matrix på, der vi er en del af. Og så lige huske på, at vi faktisk har nogle muligheder her, ikke? Fordi vi udover den her Facebook-gruppe, så har vi jo også en hjemmeside, og vi har en social platform,
Ja, og der er en plan A, B og C til den der regionale platform, så hvis plan A, hvis de begynder at censurere der, så er der en plan B, der går i værk, og til sidst så er der en plan C, der går i værk. Og for at plan B og C kan gå i værk, så kræver det også, at folk de har lyst til at være med til at aktivt udvikle de her værktøjer. Så, også fordi jeg tænker, at når vi kommer til foråret en gang her om nogle måneder, når der kommer lidt mere gang i det her projekt, så kunne jeg da godt se sådan, at man begyndte måske at lave nogle arrangementer, der måske kunne lukke lidt, altså hvor sådan et fælles arrangementer, hvor vi kunne mødes på tværs af grupperne. Der begynder netværk, også igen fysisk netværk. Det håber jeg da i hvert fald, fordi ellers så bliver du bare sådan nogle celler, der ikke har nogen kontakt med hinanden. At vi skal på en eller anden måde lave nogle arrangementer, hvor folk har mulighed for at mødes på tværs. Ja, præcis. Og den fjerde ting, inden jeg glemmer det, det er, at man kan, det er sådan jeg ser det, altså hvordan kan man vække vores medmennesker, fordi jeg ser det stadigvæk som, at man har en forpligtelse på en eller anden form til at altså, sige til sine medmennesker, hvad der foregår, hvis man ved, hvad der foregår. Så har man en forpligtelse, som jeg ser det. Og der er meget, der tyder på, det man skal huske, vi tænker ikke alle sammen ens, så vi er på forskellige stadier, altså udviklingsstadier i, hvad der foregår. Så for nogen, så er det så noget, man har vidst i flere år, det er en åbenbaring for nogen, og så kan man hjælpe. Og det kan du ikke gøre online, vil jeg mene. Der kan man hjælpe sine medmennesker og sin familie med, ligesom, og at de kommer godt igennem, hvad der foregår, for det kan være meget omvæltende, det ved man også selv jo, nogle af de der samtaler. Men det har vi jo også talt om i forhold til det der med, hvordan vi oplever den her sådan, den der kløft, der er kommet i mange familier, hvor man faktisk ikke kan tale indbyrdes længere, hvor vi ligesom er malet op i hver vores krog, og vi har hver vores perspektiv på det, der foregår. Og det er jo der, hvor at det her værktøj kan noget, fordi det er en demokratisk samtale, og det vil sige, at alle skal blive hørt. Der er ikke nogen, der skal gennemtrumfe deres synspunkter, eller deres mening, eller altså alle skal have et perspektiv, som har lige værdi. Ja, der er ikke nogen, der er mere værd end andre. Nej, uanset hvor vi nu er henne i livet. Og vi er i samme båd, og vi skal huske på det her med familien, som er den stærke kerne i samfundet. Ja, det synes jeg er vigtigt. Når den bliver nedbrudt, jamen, så får vi også en nedbrydning af samfundet. Lige præcis. Så, okay. Var det dit spørgsmål, der var? Ja. Fordi så vil vi så gå videre med vores møde, og det vi har aftalt i dag, det er, at vi vil hver især præsentere, hvad vi ser som nogle problemer i samfundet. Ikke? Et eller flere, hvad vi nu bliver til. Ikke? Et helt nyt split-problem, som jeg ser det, der lige er kommet, og det er kommet, fordi at vores politikere de har vedtaget en regel om, at nu skal vi have ligestilling mellem kvinder og mænds barselsorlov. Så mændene skal tage en del af den her barselsorlov. Familien kan ikke selv vælge, hvad der er bedst for dem. Så hvis ikke manden tager sin del af barselsorloven, jamen så har man simpelthen ikke hele orloven. Og det betyder, at vi skal have bitte små børn i institution. Og så længe før tid. Længe før tid, og det gør vi jo i forvejen. Det får en meget stor ødelæggende resultat for vores børn. Både dem, der skal afsted nu, og dem, der kommer fremover. Børn burde ikke komme i min optik på institution, før de er 3 år. De har brug for deres forældres kærlighed. Der er ikke nogen, der kan erstatte forældres kærlighed. Den har de brug for. De har brug for at vokse op de første år i trygge og kærlige omgivelser. Det kan man få derhjemme, og ikke i nær så høj grad i en børneinstitution, hvor for nogle få mennesker skal passe en hel masse børn. Og det vil sige, at de bliver passet. Der kommer der ikke så mange udviklingsmuligheder for dem. Og så kan man sige, jamen, hvorfor går fædrene så ikke hjemme? Det kan ikke lade sig gøre i mange familier, fordi man har simpelthen brug for hele den indtægt, som faren har. Og man kan ikke gå ned i indtægt, fordi at man har, det vil jeg sige, indstiftet gæld. Altså vi mennesker her i landet, vi er gældsslaver. Vi har skulle optage store, dyre lån for at kunne få en bolig og bil og hvad vi ellers har sat penge til. Så vi bliver tvunget ind i den her nye barselsorlov, om vi ved det eller ej. Og
Ja, jeg tænker, at vi på sigt får en hel masse problemer ud af det. Og så har jeg selvfølgelig ikke haft så meget tid til at overveje, hvordan kan vi så løse det problem. Vi kan starte med i hvert fald at vide, at nu er det sådan, og så kunne vi jo lade være med at sætte os så meget gæld, som vi har gjort hidtil. Sådan så vi fremover selv måske kan bestemme lidt mere over vores liv, så det ikke er bankerne og politikerne, der styrer det. Og der er sikkert nogle flere løsningsmuligheder. Man kunne måske trække på på bedsteforældrene. Det ville jeg selv godt stille op til, hvis det var aktuelt, for at et sådan lille barn skulle ind i en institution. Men det har bedst af at være hos deres mor, i hvert fald det første år, hvor hun kan amme barnet. Og hele den her ammeproces er jo grundlaget for, at vi får et sundt menneske fremover. Fordi der er så mange ting, der bliver grundlagt via amningen. Ja. Det var sådan lige det, jeg ville præsentere, og man kunne også begynde, så kunne man, der er så mange problemer i forhold til økonomi. Det er et meget stort område. Noget vi også har fået for nylig, det er jo det her MitID, som er banket ned over os, og hvor vi jo får at vide, at både inden for det kommunale og inden for bankverdenen, at det skal vi have. Men det skal vi ikke. Det kan man, hvis man vil læse lovgivningen, så kan man se, at det skal vi ikke. Det er et tilbud, man kan sige ja til, hvis man vil. Men alligevel så vil bankerne sige, at det skal vi have. Og jeg er for eksempel i en situation, fordi jeg har sagt nej tak, at jeg kan ikke selv komme ind til min konto. Og så tænker jeg, men det må så bare være sådan, som det er, indtil jeg og måske og nogle andre, at indtil vi finder ud af, hvordan får vi løst det her problem. Og der er nogle, der er gået i gang med det, fordi man har fundet ud af, at MitID rent faktisk er lovligt, eller ulovligt. Altså MitID bygger ikke på et grundigt lovgrundlag. Og det var noget, man så også kunne arbejde videre med. Jeg ved også, at der er nogen, der er gået i gang med nogle undersøgelser via advokater, og man vil sagsøge bankerne på et eller andet tidspunkt. Ja. Jeg tænker, det var ligesom det som jeg har i hovedet lige nu. Ikke? Det kunne være. Ja. Det er til at tage på. Ja. Altså jeg synes, der er rigtig mange problemer i verden, og det er jo også det, man kan se på Facebook. Alle har hver deres problem, som de går og kæmper med, og jeg kæmper også med mit eget problem. I forhold til alt det, jeg går og laver, og er udsat for mere, måske end at gå og lave. Jeg vil godt have brugt min tid på noget andet, end det, jeg er udsat for. Det må jeg nok have lov at indrømme. Men, og jeg har jo skrevet mit vidnesbyrd og alle de ting, så der er masser at tage fat på der, men jeg synes ikke rigtigt, det ligesom er det her forum, jeg skal sidde og snakke om det om lige nu og her. Jeg vil gerne, nu kommer du sådan lidt i de små, men jeg kan være sådan nogle mere jordnære emner, jeg kan godt tænke mig at brede det lidt ud, og så tage fat på den her problemstilling, som jeg ser i verden generelt. Og det er det, der hedder blandt andet, bliver kaldt for stakeholder capitalism. Og det vil så sige, at det kapital, det er, altså, at verden på mange måder bliver kørt som en anden form for aktionær virksomhed, hvor at dem, der har flest penge, det er også dem, der har flest aktier. Og stakeholder capitalism er indrettet sådan, så det faktisk ender med at blive corporate society, som er dem, der laver alle problemer, når man siger det, som det er. Det kommer til at sidde i toppen, og så kommer staten ned under, og så kommer vi som tredje. Og det er den her struktur, som ikke er alt andet end demokratisk. Og det er jo derfor, jeg synes, at en samtale som det her, eller samtalerum som det her, hvor vi begynder at få en anden demokratisk stemme tilbage som befolkning, er så ekstremt vigtig i alt det her, som en modvægt til den her stakeholder capitalism. Fordi jeg kan jo også, i forhold til min egen sag, så kan jeg jo gå til politiet, jeg kan gå på hospitalerne, eller jeg kan skrive til statsministeren og alle mulige politikere, og der er simpelthen ikke nogen, der vil røre ved det her overhovedet, som jeg er ramt af. Og jeg ser det som om, at man har simpelthen taget kraften ud af demokratiet. Man har taget kraften ud af alle de der statsinstitutioner, vi har haft i gamle dage. Og så har man lagt det ud på et eller andet, som mere over det private, i det privatiserede område, som gør, at man kan
et menneske som mig, jeg lever ikke længere i en demokratisk stat. Andet end på papiret, om ikke andet. Og derfor er det så vigtigt for mig at dyrke det demokratiske. Jeg ved ikke, om jeg har mere at sige det nu, fordi jeg har som sagt electrohypersensitivity, og jeg er helt blank i hjernen, det vil jeg gerne sige med det samme. Fuldstændig blank. Jeg har nærmest smerter i hjernen. Så jeg kan slet ikke tænke særlig konstruktivt i dag. Jeg synes ikke bedre sidste gang, for at være ærlig. Så ja. Det er altså, og så løsninger. Jamen løsningerne er jo netop den demokratiske samtale. Løsningerne er jo på en eller anden måde at opbygge en eller anden fællesskabsånd, hvor man ikke sidder som små bitte identiteter, ligesom mig selv hjemme i mit hus, og føler sig fuldstændig isoleret med det her problem, man måtte have af den ene eller anden art. Og så giver man bare op med det samme, fordi hvad skal man også gøre ved det som ene mand, ikke? Så det er jo måden, det er det, jeg ser i det her projekt. Ja. Altså, som jeg ser det, så er der rigtig mange problemstillinger i vores samfund, som Pia kom ind på. Der er nok at tage af. En af de overordnede problemstillinger, som jeg ser det, der er vigtige, det er transhumanisme-bevægelsen. Og af mange årsager, så ser jeg det ligesom som om, at menneskeheden står ved en skillevej. Så du har det, man kunne kalde en negativ tidslinje for menneskeheden, og den er repræsenteret af transhumanisme. Og så har du en mere naturlig, organisk tidslinje for menneskeheden, som er mere balanceret, som ikke smelter teknologi, meget avanceret teknologi, hvor Anne Have er repræsenteret der, hvor du ikke smelter Daniel, du nævnte før det her med, at den ene tidslinje, det bliver sådan en slave, hvad hedder det? Transhumanistisk. Ja, det er, at der bliver vi slaver. Ja. Men jeg ser jo som om, at det er vi allerede nu. Ikke? Fordi hvor meget kan vi egentlig selv bestemme i mine øjne, så er det meget småt med det. Altså jeg ser jo hele den der frivillige, som vi er født med, den er taget fra os, og det er med tvang. Så, og der ser jeg jo det du nævner, endnu mere tvang. Ikke? Jo. Ja. Jamen, vi kan jo også bare se på hele det måde, som demokratiet vi har kørt på, ikke? Altså, hvor meget er det egentlig, vi har skulle have sagt andet end hver 4 år, så kan vi vælge en af minister, ikke? Og der tror man også, man har noget at skulle have sagt. Det har vi jo ikke. Det er fuldstændig vanvittigt, der sker i verden. Altså, jeg har jo prøvet det der med og hvis du som et nyt parti stiller op, og du ligesom ikke kan blive godkendt andet steds fra, så kommer du ikke ind under nogen omstændigheder, og det var også derfor, man lavede reglerne om for partiers opstilling. Ikke? Før i tiden, der kunne vi gå ud, og så kunne vi få de der 20.000, jeg kan ikke huske, om det var 20.000, men det underskrifter på, at folk synes det var en god idé, at man skulle stille op. Har I lavet om på de regler? Nu skal du gøre det digitalt. Og for det første, så skal du så ind et sted og finde det der parti, der gerne vil stille op, og så skrive, at det vil du godt. Men det er ikke slut der. Du skal så også, så går der en uge, og så får du et brev, eller så får du en besked via computeren, en mail, om at du, hvis du er sikker på, at du mener det der, ikke? Så skal du lige ind og godkende en gang til. Og derudover, så er det jo fuldstændig ude af det parti, som gerne vil stille op, det hænder. Det kan overhovedet ikke følge med, eller vide om det, der foregår, om det er korrekt. Og er der snyd med, eller hvad er det reelt, ikke? Jo, det er det. Så vi har ikke demokrati på nogen lederkanter. Ja. Men det er virkelig, altså det tror jeg også, det der kan samle folk måske, det er, at altså, som jeg ser det, så er det lidt en hån mod menneskeheden. Det her, som Yuval Harari for eksempel har sagt i en fremlæggelse, at vi er hackbare dyr. Og i det han siger der kan man godt lave hån med det, og det er noget latterligt noget at sige, men hvis man skal føre den samtale, så kan det også blive meget ubehageligt, fordi der er, som jeg ser det, altså allerede tilgængelig teknologi, som kan gøre meget avancerede ting ved menneskekroppen, og kan gøre os til slaver. Jeg kan gøre os til de moderne slaver, simpelthen. Og det er der, hvor deres følelse af uovervindelighed kommer fra. At de ved, at de her teknologier, de eksisterer, og de har ikke i sinde at bruge det til at gøre nogle positive ting for menneskeheden. Det er ikke i sinde, ligesom Elon Musk siger, at gøre os klogere ved at koble os på internettet. Det er simpelthen at gøre os til moderne slaver. Og i sidste ende, så tror jeg, at det er satanisk, og det er det er også psykopatisk. Det er simpelthen, dem, der bliver tiltrukket af de her poster og de her initiativer, de mangler simpelthen empati for for at sige på godt dansk, for deres medmennesker.
Og det er noget, der kan samle os, at hvis man så ved, at det er det, vi er op imod. Altså du kan gå ned ad trappen mod slaveri, eller du kan gå op ad trappen og så få frihed gennem ansvar. Og det tror jeg kan være med til at vække folk. Så hvordan får vi det, Daniel? Jeg skulle nemlig også til at sige, at vi har alt for mange mennesker, der bare sidder og tænker, at dels nogen, som, der er nogle andre, der gør noget, der kommer nogen og redder os, vi har Q-bevægelsen og White Hats og alt det der. Og der er også nogle, hvis vi kan tage, for det nogen kalder det spirituelle område, folk der sidder, jamen vi kan bare sidde og meditere, og så kan vi sende lys ud og sådan noget. Altså den går ikke. Og hvorfor, hvis du ikke vil redde dig selv, hvorfor skulle andre så gide? Ikke? Så jeg er godt klar over, at vi kan ikke alle sammen yde det samme, men vi kan alle sammen, uanset om vi sidder i en rullestol, så kan vi yde et eller andet. Ja, vi kan Så vi må opfordre folk til at komme nogle små ærmer op og så gøre noget, ikke? Og der er vores initiativ, synes jeg. Jeg ved jo også af erfaring. Ja. Jeg kan bare komme med et helt konkret eksempel, som jeg allerede har postet. Og det er en erfaring, jeg får bekræftet igen og igen hver eneste dag. Men lad os bare også med DK Docs. Ja. Jeg får hul igennem til DK Docs efter en lang samtale med moren Bo, ikke? Og dagen efter, så er døren lukket i. Ja. Og det er den jo kun, fordi de ikke ønsker, at min historie skal komme ud i verden, ikke? Ja. Og hvorfor ønsker de ikke, at min historie skal komme ud i verden? Fordi de er bange for os. Ja. Så det er derfor, at vi på en eller anden måde nødt til at vide, at vi har noget styrke som befolkning. Mm-hmm. Ja. Altså, vi kan faktisk, men vi er nødt til at stå sammen. Vi kan faktisk... Altså, der er jo ikke, hvis ikke de var bange for befolkningen, så kunne min historie bare komme til hvem som helst, så kunne de poste den på Ekstrabladets forside, ikke? Det ville være fuldstændig ligegyldigt. Og det er jo så også det, jeg har oplevet i de her, hvad er det nu, 5, 6, 7 år, hvor jeg i hvert fald har forsøgt at gøre et eller andet, ikke? At det hele tiden, så bliver folk splittet op. Vi kan se, at familierne er splittet, ikke? Inden for det, der man kalder for frihedsbevægelsen, den er også splittet, ikke? Og hvad hedder hun? Selv vores statsminister splitter befolkningen imod hinanden, ikke? Vi kunne bare se situationen omkring de vaccinerede mod de ikke vaccinerede, ikke? Og der er rigtig meget at tage fat på, ja. Og vi er nødt til at gøre det selv, i mine øjne. Så det er den ene del, som jeg ser. Også det var det, jeg snakkede om i min egen præsentation. Altså det er noget med, at demokratiet skal op og køre igen, ikke? Som en modreaktion til den der stakeholder capitalism, eller corporate society, og de her sådan, efterretningstjenester, og hvad ved jeg, ikke? Men du snakkede så også om transhumanisme, fordi jeg er jo sådan set lidt, altså min historie på mange måder, er jo et spejl af den her fremtid. Og det vil sige, jeg har jo meget direkte erfaringer med, hvordan det her det virker. Og derfor betyder 5G også meget for mig. Ja. Altså, jeg ved ikke, om folk har lagt mærke til, hvad for en dårlig energi, der er kommet i befolkningen generelt set efter udrulling af 5G. Folk snakker om covid, jeg har fokus på 5G. Fordi jeg selv er ramt af de her, sådan, lad os bare holde til electrohypersensitivity lige i den her sammenhæng, de her problemer med stråling, ikke? Og den er lige så vigtig som det andet. Som demokratiet og den folkelige sammenhold. Vi er simpelthen nødt til på en eller anden måde, ligesom de gjorde i 70'erne med atombomben, at få et eller andet styr på det her sådan fuldstændig løbske, trådløse samfund, så de bare blæser ud i verden. Det kommer til at slå os ihjel. Jeg vil nødt til at sige det sådan der. Altså, Men, og i virkeligheden, så kunne vi stoppe det meget nemt, hvis vi var samlet. Fordi vi skal bare sige nej. Ja, det er det. Tænk, hvis vi sagde, at nu opsiger vi sgu alle vores telefonabonnementer. Lige præcis. Eller nu går vi alle sammen ud af bankerne, hvis ikke de retter ind efter befolkningen. Altså, så, de kan jo ikke eksistere uden os. Altså jeg har lige fået et fastnet-telefoni abonnement igen, ikke? Ja. Fastnet. Altså hvad der gav med en ledning. Altså, jeg har ikke gået tilbage til 2G med Nokia-telefon, jeg er udenfor. Så der er ting, vi kan gøre, og vi skal huske på, at det er os, der er de fleste, og vi kan tage magten, hvis vi vil. Og vi tør godt. Ja. Super. Ja.